En af mine yndlingsdesserter er chokolademousse, og alt efter hvilken sæson er i, plejer at ændre lidt i smagsnuancen og hvilke ingredienser er i. Nu er vi tæt på juleaften, og her får mange risalamang. Jeg vil prøve at se, om jeg kan kombinere de her to desserter og så lave en ny fortolkning af den. Nu skal vi til at lave vores risalamangmousse, og den består egentlig af to dele. Det første det er chokolademoussen, som er hvid chokolade, fløde, sukker, vaniljesukker, æggeblommer, æggehvide. Det næste det er egentlig bare en kirsebær gelé, der kommer til at ligge oven på toppen af den. Til at starte med tager jeg 260 g hvid chokolade. Det skal vi have varmt op. Det kan man enten gøre i et vandbad, eller skal man gøre det i mikrobølgeovn. Det synes jeg er lidt nemmere. Cirka 30-60 sekunder. Vend lidt rundt i det, og så giver det 30-60 sekunder igen, indtil det er smeltet. Pas på, at man ikke giver det for meget. Når det er færdigt og smeltet, så stiller vi hen, og så lader vi det bare køle lidt af. Og så skal vi egentlig bare piske alle vores masser. Vi har tre forskellige ting. Den første det er vores æggeblomme og vores sukker. Vanillesukker i en. En anden det er vores æggehvider, som skal piskes helt stive. Og sidst skal vi have pisket vores fløde. Ikke alt for tungt som flødeskum, men bare lige lidt let i tre forskellige skåle. Så har jeg cirka givet den 60 sekunder her. Den skal ikke have særlig meget. Bare vend chokoladestykken, så skal den nok komme igen. Vær tålmodig, indtil du ikke får den givet for meget, så skiller den. Så chokoladen er egentlig klar, og stiller vi den bare hen, og så skal den egentlig bare køle lidt af, og så skal vi egentlig bare piske de andre tre ingredienser. Den anden masse, jeg har pisket, det er min æggehvide, og en god måde til at se, om den er pisket nok, det er egentlig bare at se, om du kan vende på hovedet, uden det røver ud. Så har vi pisket de her tre ingredienser, og chokoladen har fået lov til at lige køle lidt af. Vi skal have vendt chokoladen først i vores æggeblomme masse. Efterfølgende så tilføjer vi den æggehvide, og til sidst vores flødeskum. Den kan godt klumpe en lille smule i starten, på grund af den her varme masse, der rammer den kolde, men bare pisk igennem, og så skal den nok stille og roligt sætte sig her. Så tilføjer vi æggehviden. Så har vi fået pisket vores æggehvide i den her masse. Og vi har brugt lidt kræfter på lige at få den her hvide chokolade kørt med i, og også få nogle af de her klumper ud. Vores flødeskum vi skal vi være lidt mere forsigtige med, indtil vi ikke får pisket alt for meget luft ud af den. Så stille og roligt i med den her, og så bare få det vendt et par gange, uden at bruge alt for meget kræfter på det. Efter at have vendt min masse, så har jeg fyldt den på en sprøjtepose. Hæld den op i nogle glas her, og så skal den egentlig bare på køl. Minimum en time til to. Du kan også sagtens have den stå til dagen efter. Imens vores mousse er på køl, så kan vi lave vores kirsebærgelé, som skal ligge ovenpå. Vi skal bruge 2 dl kirsebærsovs, 1 dl vand, noget flormels, og så skal vi bruge noget husplads. Vi starter med at lægge huspladsen i køl. Den skal bare ned og ligge i noget helt koldt vand her, til den kan opløses. Og imens hælder vi bare alle vores ingredienser i en gryde, varmer det op stille og roligt. Når vores husplads er færdig, så tager vi dem af, og så lægger vi dem i, og så vender dem op i. Lad den køle lidt af, inden vi tilføjer den ovenpå vores mousse. Når den her kirsebær er ved at være opvarmet, så tager vi selvfølgelig vores husplads her. Vrider det godt op, indtil der ikke er noget vand i. Og så smider det over i vores masse her, så skal den egentlig bare røres godt rundt, og lad den blive helt opløst. Når den er opløst, så tager vi den af i varmen, køler det godt af, og efterfølgende skal vi bare have det smidt ovenpå vores mousse. Så er vores risalamangmousse færdig. Den har fået lov til at sætte sig. Imens har jeg lavet sådan en mallen crumble. Jeg skal nok smide opskriften på inde på hjemmesiden, så I kan se den. Den kan man lige bruge til at drysse op oven på toppen her. Og ellers er den egentlig klar. Velbekomme.